Så nu er det tid til at få dræbt nogle monstre. Det her er Fluffy. Han er min bitch. Han er sådan, hun hedder The Sorceress. Og hvad hedder jeg egentlig? Du er War Mage. Okay. Og så vil jeg trykke her B. Så skal jeg købe noget shit til Weapon Blunderbuss. Bare equip alt. Det er sådan en skyder, jeg skal bruge. Så skal jeg bruge noget tar og arrow wall. Godt, okay. så... Ja, men Emil han har jo lavet sin egen kanal nu, så... Yes. Jeg vil sætte et link i description til den. Det er fedt det her. Ja. Og jeg vil også sætte et link i min description til Fluffys kanal, så at du kan gå fra min kanal over til hans kanal, gå tilbage til min kanal og se min video 2 gange. Wow. Perfekt, så skal jeg løse være godt. Men jeg har lidt forklaring. Hvis du på højreklik, så er sådan superangreb. Du kaster med granater. Ja. Jeg charmer folk, når jeg gør det. Ja. Du kan også se min mail. Jeg har slet ikke styr på, hvad jeg laver i det her spil. Jeg har kun lige for nylig. Jeg har lige købt det her i dag, fordi Fluffy sagde, at han rigtig gerne ville have, at jeg købte det, så jeg tænkte, okay, så gør jeg det. Okay, godt så. Så din tar trap, ja, det slår dem selvfølgelig. Jeg tror, min ice trap, det fryser dem helt. Altså det fryser vist 1 år eller noget. Normalt har man 4.000, men vores penge er splittet imellem os. Så her vil jeg tænke, hvis du ligger her med tar traps sådan lige her, så kan vi lave sådan et område, eller herinde, hvor der også er vægge. Fordi så kan vi lave sådan et område, hvor det bare alle sammen bliver slagtet. Så jeg lægger mine vægfælder lige her. Ja, okay. Så vi skal simpelthen bygge shit, for at de ikke kan komme igennem, eller hvad? Ja, det er sådan egentlig. Okay, kan du lægge en til, eller har du brugt alle dine penge? Jeg har brugt alle mine penge. Okay, kan du sælge den her sådan her? Fordi så kan det være, at jeg kan lægge noget i stedet for så. Nå ja, E for at sælge. Så lægger jeg dem af i stedet for. Det er fedt. Okay, perfekt. Og vent, jeg har sådan en her. Skal jeg bruge den? Prøv at lægge den herover på den her side af væggen, så hvis nu der faktisk kommer nogen igennem. Nå, okay, den skulle langt, den her. Det ved jeg ikke faktisk. Det var faktisk ikke noget. Jeg så den skulle lige så langt som de andre. Ja, okay, perfekt. Så tryk G for at starte runden. Okay, G. Okay, jeg hopper bare derhen og begynder at skyde på dem. Så kommer heroverfra. Så vidt jeg har forstået, så handler det generelt om, at vi skal dræbe de her orker. Er det ikke rigtigt? Ja, det er sådan spillet snavs med et ansigt. Okay, så... Jeg charmer nogen. De der ting, du har lavet skud med syre. Ja. Okay, det er pænt sejt. Jeg charmer den der store blå fyr deromme, så han står deromme og... Ja. Jeg tænker bare, jeg plukker bare sådan ind i den store gruppe af folk, og håber, jeg dræber nogle orker. Så... der var en, der blev til lige foran mig. Fuck, det kommer sådan lidt my god, jeg har sådan en charging bag, det vidste jeg ikke engang. Jeg vidste ikke, jeg havde sådan... pile i røven, dit tykke dyr. What? I beg you pardon. Jeg charmer ham der, den store ork. Sådan står der. Boom! Jeg dræbte ham. Og jeg dræbte ham kun fordi jeg vidste, han var din ven. Jeg ønskede kun, at han skulle dø. Fluffy. Jeg hader dig, Emil. Okay, jeg tror bare, jeg lægger en til vægfælde her. Bare sådan, bare fordi jeg kan. Boom! Okay, så det er meget hyggeligt det her. Bare mig og Fluffy står her, plukker nogle orker. Ja, det er meget. Ser dem lige så stille ætse i syre. Jeg får det helt godt med mig selv. Det er jo ret fantastisk. Så... Jeg har charmet en til stor ork, så... It's gonna be awesome. Så Fluffy, har du nogle tilståelser, mens vi står her og dræber orker? Altså, du ved, hvad man siger. Når man står og dræber orker med i Tower Defense-spil, så er det bare den rigtige tid at komme med tilståelser. Så hvis du nogensinde har syndet eller gjort noget meget ondt, du kan fortælle om nogen år før, så nu du skal til det, Fluff. Jamen, det synes jeg også, det er. Altså sådan, hvor jeg skal sige, at da jeg gik i børnehave, ikke? Ja. Så var der faktisk en pædagog, som der sådan sagde, er det dig, som der har lavet det her skjold? Så kom jeg sådan gå med sådan en træskjold, som bare var sådan en maling på. Og så sagde jeg ja, altså jeg løg. Og nu er jeg stadig det skjold liggende. Så, og der har jeg lidt dårligt over faktisk. Dit syge svin. Hvordan kunne du finde på det? Det ved jeg ikke. Ja, hvordan kan jeg... Altså... jeg kan da ikke arbejde sammen med dig, når du har taget et træskjold
Ved du hvad? Fuck det, jeg går. Beskyt dig mod dine egne orker. Ved du hvad? Fuck dig. Du er... jeg væmmes bare ved tanken om dig. Hvordan kunne du gøre det? Det ved jeg ikke. Prøv at tænke, det kunne have været nogle andre skjold. Ved du hvad? Fluffy? Jeg synes bare, du skal blive dræbt af orkerne. Så går jeg herhen og... Det kommer ikke til at ske, hvor jeg er et sexet beast, så jeg kan charme alle. Nå, men du er min bitch. Fuck. Jeg kan sådan fare rundt her. Okay, jeg kan sådan stå her og snipe dem. Ej, Fluffy, jeg tilgiver dig. Du... Altså, du ved, hvad man siger, men... Jeg ved ikke helt, hvad man siger. Jeg ved ikke, hvor det var, du var på vej hen med det. Så... Lad os bare begynde runden lige med det samme, så vi ikke løber tør for tid, så... Ja, ved du hvad, vi er sgu meget gode til det her, synes jeg. What? Vent, vi har faktisk slukket nogen igennem. Har vi... Hvad? Hvordan? Hvornår gjorde vi det? Du skulle jo blive her, og så for de kunne komme igennem, Fluffy. Jeg vidste ikke, der kom nogen igennem. Jeg har ikke set nogen. Du er elendig! Undskyld. Okay, ligesom dengang med sandkassen. Jeg får gang med sandkassen. Dengang... i børnehaven. I samme børnehave. Så går jeg. Hvis vi alligevel ikke kan gå i samme børnehave, så gider jeg bare ikke at være og her og hjælpe med at dræbe orker mere. Emil for sagen. Emil, der er mange. Jeg er meget sårbar. Emil, der er mange. Fint, jeg kommer tilbage. Kom og kaste nogle granater ind i den der store bunke. Wow. Boom. Emil redder dagen. Han har en fucking gun. Du har bare sådan en fæsen Harry Potter tryllestav. Jeg har en fucking gun. Jeg fandt det ud. Au. Okay, du vil forklare. Okay, du falder ud en gang før, du ikke? Jo, hvorfor? Det er derfor, vi ikke får 80. Det er derfor, vi ikke får fuld 5 point for det her. Det er idiot. No. Oh my god, Emil. De er døde. Ja. Men Fluffy, det betyder ikke noget. Det er jo pisse ligegyldigt. Boogie dancing. Woo! Okay. Nej, jeg kan ikke fatte det. Vi er nødt til at komme tilbage til den her bane. Men ja, det var alt for den her gang. Men din idiot, du skal ikke dø næste gang. Jeg hader dig. Jamen, det var, det er ikke mig, der går og stjæler skjold fra små skyldige børn i børnehaven. Ja, jeg er også selv en lille skyldig børn. Dit klamme dyr. Jeg hader dig. Okay, hej, det var alt for den her gang. Farvel. Ses i næste episode. Ja. Okay, det var meget godt. Okay, hvad kan vi så i den der spellbook? Fluffy? Fluffy, please sig det her. God. God, det fucking shit, man. Jeg tror, jeg kunne klippe den her med det samme. Hvad? Jeg tror, jeg kunne klippe